Hej og velkommen tilbage til en ny video. I denne video unboxer vi de her Pokémon ting. Så jeg kommer lige om lidt med min Pokémon hat. Så nu er vi klar til at unboxe. Vi starter med mappen. Giv mig lige 2 sekunder. Voila, så er den åben. Den er meget flot, fordi jeg har designet og alle de der sider, man kan putte tingene i. Tid til kortene. Vi har White Flare, Pokémon Scarlet and Violet. Lad os åbne dem. Der. Der er en lille ting lige der. What? Så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 booster cards. Hold da mund. Lad os starte med den første booster pack. QR-code. Vi tager 3 fra den anden side. 1, 2, 3. Så nu er vi klar til at kigge. Vi fik EX! Og en træner. Næste booster pack. Og der. QR-code. Vi går 3 fra den anden side. 1, 2, 3. Putter dem foran. Nej, det var ikke så god, så